vesteuropæiske samfund forholdsvis stabile. Samfundet var hierarkisk opbygget, hvilket vil sige, at skellene i samfundet var skarpt optegnet, og at der ikke var meget bevægelse mellem de forskellige samfundslag. Samfundets opdeling så sådan her ud. Adelen. Adelen var samfundets krigerklasse. Den adelige klasse havde store jordbesiddelser, som den havde fået af kongemagten eller højerestående adelsfolk. I tider med fred drev adelens mænd jagt på deres ejendomme og øvede sig i at føre krig. Kirken. Religion og kirkens mænd var meget vigtige i middelalderens samfund, og de gejstlige havde stor indflydelse på samfundets andre lag. Det var den katolske kirkes overhoved, paven, der kunne starte et korstog ved at indkalde korsfarerne. Bønderne. Det var denne gruppe, der producerede føde til samfundet. Hovedparten af befolkningen i Vesteuropa hørte til denne gruppe. De boede i små landsbyer og levede af at dyrke jorden, hvor de boede. Jorden tilhørte adelen eller kirken, der skulle have en afgift af bøndernes udbytte. Urban den anden overtalte kristne til at tage til Jerusalem for at overtage og få muslimerne ud af landet. I slutningen af 1000-tallet afholdte Urban den anden en tale for folket, hvor han opildnede de kristne til at tage til korstog i Jerusalem. Grunden til, at de kristne vil tage afsted på pavens opfordring, er, at de blev lovet evig frelse, rigdom og nyskabelse, i den forstand, at man kunne få et helt nyt liv. Nogle af årsagerne til, at paven afholdt denne tale, var, fordi at den hellige by i kristendommen var besat af muslimerne. Han ville også styrke kirken. Der var mange krige i Europa mellem de forskellige hære, og det menes, at paven ville samle de hære og føre krigen mod muslimerne. På selve korstogene plyndrede og dræbte korsfarerne alle ikke-kristne. På korstogene opstod der en del farer, såsom sult og tørst. Der var mange mennesker og især dyr i form af heste, der døde. Paven erklærede krig mod islam, på trods af at krig ikke var tilladt, men det blev tilladeligt, da det havde formål i at udbrede Guds ord og bekæmpe ondskaben. Muslimer og hedning opfattes som djævelens værk. Lande og områder var styret af hedninger, og muslimer skulle bekæmpes. Hele pilgrimsrejsen varede 3 år, hvor der var tusinder af mennesker og heste, der døde. Korstoget endte med Jerusalems erobring i 1099. Siden fulgte yderligere 7 større korstog og en lang række mindre angreb på Mellemøsten, som strakte sig over mere end 200 år. I 1187 lykkedes det sultan Saladin at generobre Jerusalem, og efter byen en kort periode igen var på kristne hænder, faldt den definitivt til muslimerne i 1244. Den muslimske reaktion på det første korstog. Muslimernes stolthed og selvfølelse var blevet voldsomt krænket under det første korstog, hvor de kristne korsfarer var trænet dybt ind på muslimsk jord og havde erobret store landområder og befolkningsgrupper. I en lang periode efter det første korstog stod de muslimske folkeslag meget svagt, svækket af indbyrdes magtkampe og solid og splid, og kunne ikke for alvor stille noget op mod de kristne invasionsstyrker. I året 1144 faldt korsfarstaten Edessa imidlertid efter at have været belejret af den muslimske imad Disinkis hær i 4 uger. Med Edessa-faldet var magtbalancen i området blevet rykket, og der blev gjort klar til et nyt kristent korstog.